Hej, jeg hedder Sofia. Jeg er 17 år. Jeg bor i Sydhavnen. Og det ligger lige ved siden af Valby, hvis der er nogen, der ikke rigtig ved, hvad det er. Det er der mange, der ikke ved. Ja, her har jeg boet siden jeg blev født. Og regner med at flytte til ved siden af DR-byen i sådan nogle nye lejligheder, så vi kommer lidt til på skolen og på arbejde, min mors arbejde og så videre, så bliver det bare godt at komme lidt væk. Jeg er halv pakistaner, kvart japaner og kvart dansker. Min mor, hun er halv japaner, og hun er halv dansker, og min far, han er helt pakistaner. Jeg ser ikke min far særlig meget, han bor i Dubai, og har tidligere boet i London, hvor jeg er kommet og besøge ham også et par gange. Jeg ser ham ikke så tit. Jeg ser ham sådan hver 4. år eller sådan noget, så vi skriver en lille smule sammen. Men det er ikke meget. Jeg vil rigtig gerne over besøge ham i Dubai. I min fritid, der har jeg min egen hest, jeg rider. Men min interesse for det er bare faldet. Desværre så jeg sælger min hest her snart, desværre. Jeg er gået over til noget helt andet. Så jeg vil gerne prøve noget helt nyt. Ja, min fremtid, der vil jeg gerne være model og flytte til New York. Ja, det er sådan, eller noget med kontor, ikke, hvis det ikke rigtig lykkes. Ja, og ellers i min fritid, så er jeg også sammen med venner og familie, og kan rigtig godt lide at hygge, jeg kan rigtig godt lide at feste. Så ja.